Jeg stod en dag i Netto, ikke? Der var en alkoholiker, der var stået og blev sur over, at han ikke kunne få sine penge ud af pantmaskinen, fordi han donerede dem, den idiot, mand. Åh, det har jeg også prøvet på, mand. Åh, jeg siger til dig, han begyndte at råbe. Var det en hjemløs? Han var en alkoholiker, mand. Men var han hjemløs? Det ved jeg sgu da ikke, mand. Det var bare, hvis en hjemløs har doneret til en hjemløs. Nej, han disser mig. Hvad fanden er det for noget? Hvordan kan du ikke udbetale mine penge og sådan noget? Lige pludselig fra den anden side som min leder. Du skal ikke snakke sådan til min kollega. Du, jeg ved ikke, lige pludselig folk begynder at tage fat i ham. Jeg ved ikke hvad. Jeg trykker på overfaldsknappen, politiet kommer. What, den der Netto, ikke? Hvad skal jeg sige til dig? GTA-lobby. Folk, der absolut skal holde deres kæft. What good for my love? Hvad for noget? Bedøvende herpeppe! Jeg skal altid overdrive. Jeg skal altid, du ved, tænde op til et nyt niveau. Vi mangler noget. Man må give ham sun is out, you know. Vi mangler noget. Velkommen til en ny banger! Det er rigtigt, bro. Hvordan kan vi... Nogle gange, vi glemmer det sådan der. Åh, hold lige. Jeg skal nok huske det for noget. Ja, ja. Der er en eller anden, der skal huske det, fordi vi kan ikke glemme det. Det er en del af det, man. Det er det. Det er vores ting. Tagline. Hvordan går det, drenge? Det er roligt. Det er gyldne spørgsmål. Vi er i live. Er det ikke sådan noget? Bro, vi er i live, så du kan ikke engang sige, at det går dårligt, hvis du stadig trækker vejret. Ja, oxygen bliver inhaleret, så det... Præcis. Så vi trækker vejret. så we're good, man. Ja. Det er fandme nogle lave standarder, der er, men... Ja, bro, der er ikke så meget til det. We are life. Alle andre problemer kan du tage senere. Forstår du? Ja. Hvis du gerne vil være glad i livet, du skal bare forvente mindre. True. Er det ikke en Spider-Man Mary Jane joke? Det er faktisk, eller... ja. Har du har set Spider-Man No Way Home, ikke? Ja. Yeah. Der siger Mary Jane, expect nothing, eller sådan noget. Det er i forhold til skuffelse. Lad mig forvente noget, så bliver du ikke skuffet. Ja. Yeah. Jeg siger bare, hold de forventninger lave, så bliver du glad. Mm. Jamen, det er det samme jo. Nej, men forstår, at du står op, og du ikke forventer, at du skal spise noget, og lige pludselig får du mad og synger, et toastbrød, uden smag. Vi er som kender godt det der, når I går ind i køleskabet, og I tager havregryn. Jeg gjorde havregryn klar, eller cornflakes, så er der ikke mælk. Skuffelse. Ja, bare forvent, der ikke er mælk i køleskabet. Så... Ja, bare blik vand i den, og så kig i køleskabet. Andre, der er mælk. Hæld ud, og så bare starte en ny skål. Præcis. Kan I godt finde på, hvis I havde en lille chat tilbage i mælk, ikke? Hvorfor griner du? Nej, jeg kan ikke. I har en lille chat mælk tilbage. Ja. Så hvis I gerne vil, men I mangler lidt væske, så hælder lidt vand i. Du snakker, bro, jeg har gjort det før, bro. Har du gjort det før? Hårde tider. Jeg overgår ikke til Netto eller for en Rema. Jeg tænkte bare, fuck det der. Man. Det er fordi min proteinshake, ikke? Nogle gange mangler mælk. Så hælder... Nå, det er fint. Det kan jeg hælder resten af mælk i. Ja. Og så fordi der ikke er nok, så hælder jeg bare vand i. Mm. Men jeg ved det ikke. Jeg føler mig lidt kriminel, når jeg... Det eneste tidspunkt, jeg har gjort det, der er, at skulle lave en varm kakao. Jamen, det kan du også. Du ved, du kan sagtens drikke protein med shake med vand. Det er lidt crazy, synes jeg faktisk. Det er lidt kakao? Det synes jeg lidt. Det kan du godt. Nej, men det er fordi, jeg skulle lave kakao-mælk, ikke? Så hælder jeg mælk i, så kigger det kun halvdelen af glas, der er fyldt. Hvad gør du? Du har bare elkæde, synes jeg, ved du hvad, jeg koger det. Men det kan man jo godt, jo. I'm gonna turn this shit up hard. Vældig. Varmede du kakao i din elkæde? Nej. Nå, jeg tror det. Jeg kogte vandet, og så, du ved, så lader jeg det i, fordi... Tænker... Ved du, hvorfor jeg blev flippet der? Hvorfor? Fordi jeg har gjort det engang. Ødelagde hele elkæden, vi skulle købe en ny. Okay, bro, det er bare dumt, det der jo. Ja, men det er derfor, jeg fik lidt sus for din vegne. Men jeg lægger, lægger I ikke lidt vand i jeres kakao og så mælk efter, sådan der blander det? Det gør jeg, bror. Nej, det er kriminelt. Jeg kan ikke stå og lægge hele mælk i. Det er kriminelt, bror. Men du, det skal... Så kakao består... Nej, fordi jeg føler med vand, det er alt for tyndt. Ja, det bliver tyndere. Ja. Ja. Hvad har I så lavet? Bro, jeg var på arbejde. Nå, en ting, jeg ikke har. Ja, bro. Du var faktisk ikke. Folkens, det er sjovt, vi alle sammen var unemployed, undtagen Jockey. Men han var unemployed for sådan 2 uger siden. Ja. Ja, recently employed. Ej, men. Men ellers bare skole, bro. Vi er åbnet. Står du? Hvorfor har du ikke et job? Bro, altså fordi jeg... hvordan skal man sige det, bro? Basically, I'm good lige nu, ikke? Forstår du? Jeg er good. Jeg har sådan der arbejdet meget tilbage i sommerferien og sådan noget, så jeg har sådan der. Plus, jeg laver, laver en gang lidt mellem reklamer. Også bare fordi nu, jeg har vel ikke haft tid til det med skolen. Skolen, den tager al min tid lige basically nu. Du har lagt, du har skovlet godt ind til vinter her. Så du har selv valgt, at du ikke vil arbejde? Ja, det har jeg faktisk. Hvad med dig, Eko? Har du også selv valgt, at ikke arbejde? Jeg blev opsagt.
Jeg blev opsagt i mit arbejde. Og til dem, der ikke lige ved, hvad det betyder at blive opsagt, kan du sige det med mere klassiske term? Det er basically at blive fyret, men fordi du er shabab, så fyrer de dig ikke. De sparker om, så jeg lader dig gå, man. Vi har fundet de fyrer dig, uden at give dig parter. Ærligt, skal jeg læse min, du ved... Please, skal, gør det. Skal jeg læse min opsigelsesmail op? Jeg kommer, 2 sekunder. Shit, man. Okay, jeg ved ikke om det er tilladt. Vi klipper det bare ud, hvis bare det er. Bare lad være med at nævne navne okay. Og sådan der, og stedet hej, også. Hej, Ali. Igen i går møder du for sent. Og det er sket gentagne gange på det sidste. Vi føler ikke, dit fokus er hos os længere. Vi føler ikke, at... og det kan vi godt forstå med alt det nye og spændende, der sker i dit liv. Jeg havde lidt brækket min ankel der. Så derfor vil jeg gerne give dig muligheden for selv at sige op. Ifølge din kontrakt har du 14 dages opsigelse, og så den sidste arbejdsdag den 30. december. Vi har været så glade for vores samarbejde med din skole og sociale medier, så tror vi bare, det er på tide, at du skal videre. Det er totalt... What? Hvor er du dum? Hvad? Hvorfor lod du dem give dig muligheden for, at du kunne selv sige op? Hvad? Hvorfor ikke, bror man? Det er det hvis bedste. Hvis de fyrer dig, de skal give dig løn i 3 måneder, man. Nej, ja, ja, men, nej, men det er, hvis du har en fuldtidsstilling, bro. Ja, det er ikke, hvis det er deltid. Fordi, er I sikre? Ja, ja, 100. Fordi hvis han bliver fyret af dem, ja. Så kan det kan ødelægge det for ham, hvis... Lad os nu antage... Jeg ved ikke, kan de ringe og spørge, hvis du får et nyt job? Jeg ved, det er bare sådan, står det i systemet, ja, du bliver fyret, hvis du... Jeg tror, hvis de laver referencer, så siger de til dem, jamen, vi har fyret ham. Ja. Sikkert, ærligt. Mm. Men bro, altså prior to that, vitterligt 2 uger før den her mail, ikke? Der havde jeg stået foran disken på vores arbejde, og stået og ligesom rost i chefen så meget, eller den her, jeg synes, hun er så stilet, hun har bare hjulpet mig igennem min proces så godt, og været tålmodig og sådan der, bang, så får du den der smække i ansigtet, og shit, man. Men sådan der, bro, ærligt, ikke? Jeg synes, de fyrer dig på en god måde, bro. Hvordan? Det er over mail, G. Eller, hvad? Det er over mail. Jamen, bro, det er sgu da fint, jo. De gav dig mulighed selv. Er det mindste, kig mig i øjnene som et menneske og sige... Bro, du kommer ikke til tiden. Hvordan skal de kigge dig i øjnene? Forstår du? Han kommer ikke til tiden, så det vil sige, hvis de skulle kigge ham i øjnene, så den tid, du kommer, er de smutte, jo. Så de tænker... Rigtigt. Bro, jeg tror ærligt, hvis en opsigelsessamtale, jeg tror ikke engang, de ved, at du ikke vil komme, eller du kommer sent, så siger jeg bare, hallo, du får en på mail. Og så, men Walla, jeg følte mig som en ordentlig Adam. Jeg følte mig som en lort. Ja. Da det var, jeg fik den der mail. Ja. Jeg var sådan, jeg slap mobilen. Fordi du klump kigger på, kigger på mine øjne, disgusted. Hvad er det her? Hvad sagde din far? Min far? Ja. Jeg kan ikke engang huske, hvad min far gjorde. Men det var ikke noget specielt, så hvis jeg ikke... Ellers ville jeg huske det, hvis det var noget specielt. Ja. Jeg tror, jeg blev dæset. Men du blev dæset som, du ved... Ligesom hvis du glemmer mælken-agtigt dæset. Lad os sige, du bliver sendt ind for at handle ind, og så kommer du tilbage ud. At this point, ja. Han var sådan, nej, min mor var sådan, det er på tide, mand. Ja, men har du ikke været der sådan over 2 år? Ja, jeg var der lang tid. Jeg var der 2,5 år. Ja, 2,5 år, tror jeg, det var. Bro, det er lige før, de gjorde en tjeneste, bro. Shit, mand, det gjorde de fandme. Fordi altså, mens vi optager lige nu, hvem siger du skulle være på arbejde? Hvem siger du har en shift? True. Jeg har bare ikke fredagsvagter. Ja, okay. Ja, du ved. Ja. Så everything happens for a reason. Det er det, jeg har at sige, bro. Ja, sådan er det. Hvad med jer? Hvad var dit sidste job? Eller nej, faktisk ikke. Ja. Hvordan fik du dit første job i BK? Mit første job, det var, at jeg ville gerne have en PlayStation. Men jeg var ikke gammel nok, forstår du? Jeg ville gerne have PlayStation. Så... jeg fik min brother til ligesom at melde sig til det der omdeler. Og se, jeg ved ikke, om jeg kan på det der job, ikke? Det er en helt haster job. F-kort-disprovision. Kan man sige det? Helt færdig job, men jeg siger det bare, man. Bare sige det, man kan. På alt, hvis du er mellem sådan der 13-10'ers alderen, ikke? På alt, du kan godt finde bedre end det der, bro. Jeg gider ikke at svige deres business til, men på det er et totalt slave job, bro. Okay, jeg starter også der. Du starter også som omdeler. Ja. Min bro, mor skaffer mig job. Bro, ja, præcis. Og du kan sikkert relatere til det, hvad jeg skal sige. Hvordan er den proces? Din mor skaffer dig jobbet. Hvordan er den proces? Bro, jeg ved det ikke. Jeg kan bare huske at snakke om, jeg vil gerne have et arbejde, men jeg vidste ikke, hvor jeg skulle starte. Sagde min mor, du skal blive omdeler. Hvor finder man det hen? Ja. Så bare, det ved jeg ikke. Ja. Okay. Så gik det bare sådan der et par måneder. Så min mor havde en butik på et tidspunkt i City 2. Så snakker med en eller anden, der er fra Tostrup-avisen eller sådan noget der. Så gennem der, så fik jeg et job som omdeler. Jeg så dig, bro, mand. Jeg kan godt huske det, bro. Så dig? Ja, nej, jeg kan huske, han gik...
Jo, okay, jeg kunne huske, du gik med aviser. Jeg så, vi boede, mig og ham har boet for hinanden, over for hinanden, sådan der 10 år, bro. No. Jeg kan huske, jeg så dig komme med aviser, bro. Du gik du ikke for, og du gik også selv foran, så, når vi boede. Så I gik forbi, men ja, så I gik med aviser på samme tid? Nej, vi gik ikke samtidig. Nå, så, men... Jo, det gjorde vi nok, men jeg havde en anden, jeg havde sådan der overvæg, jeg havde gået, han havde foran, hvor vi... Men, så... Hey. Så nej, han så aldrig mig, men jeg så ham gå med aviser, bro. Jeg så Jokke. Okay. Var det der, hvor du løftede hånden for at hilse på, men han så dig, så du tog den ned igen? Bro, det er faktisk funny. Mig og Jokke boede over for hinanden. Han vidste, hvem jeg var. Jeg vidste, hvem han var. Vi aldrig snakket sammen, bro. Det var ikke, fordi der var beef eller noget. Nej. Men ja. Jeg tror bare, dengang det var det der... Man snakker bare med folk i sin årgang. Præcis. Hmm. Sin omgangskreds. Var det fordi, at han var en NPC for dig, og du var en NPC? Nej, det er bare hans omkreds. Det var ikke min. Forstår du? Omvendt. Ja, okay. Ja, fair. Men skal jeg forklare om det der omtiller job, bro? Ja, det er. Oh my god, bro. Se. Først og fremmest, ikke? Først og fremmest, jeg tænkte, luksus, der kommer skyes ind på kontoen. Så jeg sagde til min bror, mand, nu skal vi have den der PlayStation 4. Vi skal ikke blive lukket ud, alle sammen sidder og spiller. Mind you, vi har kun haft en PlayStation 2. Vi har aldrig haft PS3, ikke noget, bro. Mm. Vi har aldrig haft det. Så tænkte, nu er det nu, bro. Lad mig tænke min egen penge for min. Fordi min babus, han gad ikke, bro. Han sagde, fokusere på, at det skulle være for noget PlayStation, man. Så vi knoklede. Min bror, han var doven, han orkede ikke. Og det var ham, der var ansat. Jeg arbejdede bare med ham. Jeg gav liv, bro. Kolde nætter af aftener, hvor jeg gik og lagde aviser i postkassen, bare for at de skal ringe til mig og sige, jeg ikke har fået dem. Så hallo, man. Jeg lagde den i din postkasse. Forstår du? De blev ved med at ringe og sige, vi har ikke fået vores aviser, dit og datten. Og så det er en ting, der var irriteret mig allermest, ikke? Du fik 2 timer til at lave aviser. Yeah. Men det tog sådan der måske 5 timer, men de betaler for 2 timers arbejde. Totalt slave arbejde. Skulle du selv pakke dem i de der bunker? Kan du huske, du fik bunderne, ikke? Yeah. Og så skulle du sortere efter ruten. De har ikke sorteret det for dig. Ja, det er rigtigt. Totalt irriterende. Og så står der, i dag så får du det her, den her rute, 2 timer betalt. Men det tog mig 4-5 timer, bro. Bro, jeg glemmer aldrig den der time, den første gang jeg så den. Hvad fik du? 55 kroner for hver en time og 10 minutter. Ja. En time og 10 minutter. Bro, du fik 55 kroner. Bro, du kan lige så godt samme flasker. Det er slavearbejde, der. Du kan lige så godt samme flasker. Det var sygt. Det var crazy. Men bare jeg lavede dem. Det var mit første job, var? Ja. Du lavede dem? Ja. Hvad lavede du? Bro, hvis der for eksempel stod 2 timer på ruten, jeg sørgede for, at det ikke tog mere end en time. Bro. Jeg sørgede for det. Bro, men hvis du så noget der... Bro, de der opgang, hvor du skulle ringe, ikke? Ja. Nogle gange gik bare forbi, så de lukkede ikke op. Bro, jeg har noget. Åh, shit, jeg konfesser nu. Der var på et tidspunkt, ikke? Hvor der var Black Friday, ikke? Og de kom med så mange bunder. Du ved ikke, hvad jeg mener? Bro, med Black Friday, det var det værste. Bro, Black Friday, det er crazy. Jeg har aldrig set så mange aviser i mit liv. For min parkering. Yeah. Bro, jeg lagde ikke en eneste avis i nogen postgang. Jeg smed det helt ud. Jeg slår det helt ud, jeg sagde, fuck det der. Fordi der stod 3 timer. Så jeg tænkte, umuligt. Så jeg gik sådan der, så jeg ved du hvad, glemte det. Jeg lagde det alle sammen der ved store skrald. Du ved der, hvor jeg smidte det helt ud. Og så skrev jeg på telefonen, jeg har arbejdet. Prøv, ved du hvad, folk de var fuld haste. Ved du hvad, de gjorde med mig? Mm. Forestil dig, jeg skal ud på ruten. Yeah. Jeg kan enten gøre det fredag aften, eller skal jeg gøre det inden klokken 10 om morgenen lørdag. Mm. Så du ved, jeg plejer at tænke, fordi okay, tilbuddet starter søndag, er det ikke sådan noget? Det. Ja. Så du ved, jeg står op klokken 8 eller 7 hver lørdag morgen, og så, du ved, så tog jeg min rute. Mm. Nogle gange, når jeg kommer, gik, du ved, det var, jeg fik det ikke lige ved mig. Mm. De havde sådan, du ved... Ja, de der grønne kasser der. Ja, de der grønne kasser ved det der store skrald. Mm. De stod altid der. Mm. Og folk ved også, det var der. Yeah. Fordi sådan, når jeg gik derover, så er der allerede en, der åbnede mig og tager sin tilbud. Ja, yeah, det er rigtigt. De fucking Adam, kan du ikke vente til at komme over til din fucking postkasse? Mm. Gal, man. Der er også nogle gange, hvor at... Raden blev vækket i mig. Tæt på nytår, ikke? Og and I shit you not, min bror han kan confirm. Op til nytår, jeg skulle lægge aviser, ikke? Fordi januar udsendt. Jeg kommer ikke, de har brændt det, bror, hvad? Fyrværkeri, jo. Der er bare en, der har lagt en raket ned i det der, hvor så det hele er sprukket, så jeg tænkte, hvad skal jeg gøre, man? Så jeg sagde, hvad? Nej, jeg sagde bare, jeg har arbejdet. Du ved, man skulle melde tilbage. Ja. Ved I, hvad mit første job var? Det var Netto. Ikke? Og jeg vidste ikke, jeg skulle arbejde første arbejdsdag. Jeg vidste ikke, jeg var blevet ansat første dag. Jeg var blevet vækket af min far klokken 4 om morgenen. Er det morgen? Ja, 4 om morgenen. Ja, hvad er det for en Netto, man? Er han døgnåben, eller hvad? de skal åbne klokken 6 eller sådan noget. Ja, men klokken 4. Nej, de, klokken 6 så går de på arbejde. Ja. Men fordi, at du... Jeg fortæller dig, hvorfor jeg skulle ud klokken 4. Okay. Jeg skal op klokken 4. Vi skal børste tænder, jeg skal spise og sådan noget der. Og du ved, jeg ved ikke engang, hvad jeg skal, men jeg ved bare, jeg skal hjælpe min onkel. Forstår du? Så du...
min far, han kører, han siger til ham, jeg spørger ham sådan, hvad vi skal, eller sådan, og sagde, du skal bare hjælpe din onkel, eller sådan, vi skal bare hjælpe ham, og sådan noget der. Finak, jeg tænker, finak. Og de baitede dig, bro. Bro, de baitede mig. De kørte mig foran Vesterbro Gade, Netto. Jeg ved, hvor den ligger, mand. Så kører vi ind bagved, og han siger til mig, vi venter lige på ham og sådan noget. Så åbner dørene, han siger, jeg lader gå ind. Så siger jeg, hvad? Så siger, det er det første job, Netto. Så går jeg ind, min onkel står derinde. Men bro, du har ikke haft til jobsamtale, har du det? Nej, det er min onkel. Han var butikschef. Åh, bro, du er blevet sat op. Jeg må i min mor engang, tror jeg. Jeg tror ikke, jeg folk vil se på opdragelsesrejse, jeg ved ikke, hvad er det, der er på jeg ved det lidt, jeg tror ikke engang, jeg må arbejde, jeg var ikke engang færdig med 9. klasse, mm. Og du må ikke arbejde under dit familiemedlem, tror jeg. Ja, jeg tror godt, du må, men det er bare, det er ikke så godt. Nej, chefen må ikke være, altså du må gerne, men jeg tror ikke, chefen må ikke være sådan der, eller din familiemedlem må ikke være så overchef. Jeg tror ikke, de må ikke være din far. Ja, okay, eller måske din mor. Også, ja, måske også det. Det tror jeg, men i hvert fald, du var. Ja, så det var mest røvsyge arbejde nogensinde. Jeg startede med det hårdeste. Ikke fordi det er Netto, fordi det er min onkel. Hallo. Du ved, jeg kunne holde, altså i hans ro, jeg kunne holde ud til alt. 17 paller, sådan noget der. Jeg skulle tage dem alle sammen. Nej, men prøv ærligt, det er ikke Netto. Det var altid luksus at være på gulvet. Det værste sted at være i Netto, det er kassen. Kassen er noget lort. Hvis du har en vagt, jeg selv arbejder i Netto, jeg blev kigget, ikke? Men så snakker jeg ikke, hvor snakker med. Men er du også blevet kigget i Netto? Og jeg skal fortælle, hvorfor? Okay, lad mig lige se, hvad jeg skal sige. Det værste er, hvis du har en vagt, og du har fået 8 timer at sidde i kassen. Kvittering? Nej tak. God dag. Hej. Kvittering? Bro, du bliver... Og den der beep, beep, beep. Jeg gik i seng efter vagten. Jeg kan jo stadig høre beepet. Det blev crazy. Ja. Forstår du? Ved du, hvad der var? Jeg var også altid i kassen. Ved du, hvorfor? Fordi dem, jeg var sammen med, det var altid det der... Det var en banatleder. Ja. Yeah. Og så to banat... Og de sad ind bagved. Ja, og så er der en banatmedarbejder. Og hende banatlederen, hun var jo bedste veninde med medarbejderen. Yeah. Så de sad bagved, går ud, tager non-food. Ja, præcis. Jeg sidder i den der kasse, ikke? Nogle gange, jeg kaldte hende bare over til kasse 2, bare for at ligesom lave rav. Ja. Tænk, fuck af med jer, man. Skal jeg stå og hygge med sig ned her? Ja. Især når man unge arbejder, bro. De der ledere der, de tror bare... Lavede jeg også det der, hvis der var en flop banat på arbejde, I blev lige ekstra efter jeres vagt og sådan noget der? Nej, jeg skulle bare hjem. For Netto, der var ikke noget banat banat. Nej, bare jeres arbejdsplads. Bare jeres arbejdsplads normalt. Altså en varm gis på... Ja, der var en varm gis, der er en varm gis, eller en varm banat på arbejde, ikke? Et eller andet arbejde, lige meget. Og så blev jeg, fordi I har tidlig fri, og hun har stadig arbejdet, I blev ekstra. Har I aldrig prøvet det? Jeg skider ikke, hvor jeg spiser. Hvem mindre det er skole. Så... Shit, mand. Dum in terminology. Oh my days. Nej, jeg har faktisk ikke. Der er en, der har gjort det med mig, dog. Blev ved med at sidde og jappe, mens jeg sad i kassen. Så fik jeg de sidste, de stod på kameraerne. Så sagde jeg, ved du hvad chefen sagde til mig? Så nu er det sådan, at du er på arbejde, du skal ikke sidde og score. Så bro, det er hende, der står og snakker til mig, bro. Du ved, står ved kassen ved siden og bliver med mig jappe i mit øre, bro. Hvorfor er det altid en løbbanat? Der skal stå og snakke til dig, man. Oh my god. Hvilken type er I på arbejdspladsen? Bro, altså lige i min nuværende arbejde er ham den seriøse, men du ved, mit tidligere arbejde, så er ham den useriøse. Ja. Så jeg er bare så ikke blevet fyret. Der er all eyes on det. Hvad med dig, Biko? Hvor jeg er sådan der, hvad hedder det? Jeg kommer, jeg har altid det der mindset, alright man, let's get this shit over and done with. Mm. Jeg gør alle de opgaver, jeg har. Jeg overgår ikke det der for mig, jeg er bageri. Mm. Jeg er ikke kommet her for at skal sidde og lave relationer, bro. Jeg skal bare arbejde, have min part og så ud. Og så sådan, hvordan skal man sige? Jeg fedt ikke for chefen eller noget, fordi bro, I don't get paid enough. Mm. Jeg er bare en normal medarbejder, and that's it. Jeg er ikke det der, at skal sidde og lave relationer, nah, man. Jeg er ret seriøs. Jeg laver heller ikke relationer. Ja, ja. Jeg kan huske, der var en af mine kollegaer, Tom Hilfiger, hun kom op til mig og sagde, jeg ved ikke lige med dig, Eli, jeg kan ikke rigtig rende dig ud, og sådan noget. Så jeg sådan, hvad så? Jeg synes bare ikke, du er så meget ude med os, og sådan noget. Du går ikke ud med os. Præcis, bro. Også det. Det der arrangementer, du ved, når en arbejdsplads tager ud. Nej, bro. I'm trying to get bread, man. bro. This is a business, man. Ja, bro, jeg er her for at stable mønt og fylde min lommer. Ikke for, at jeg skal stå og forstår du, have relationer med, og det der, de tager ud og spiser, så har de lige en gang om året, hvor de har fest og sådan noget. I'm learning how to run a business. Ja, bro. Har I nogensinde taget til kollegaer, de har fester? Ja, min første uge, der tog jeg til sådan en frokost, og så det var det sidste gang, jeg nogensinde tog til noget. Faktisk, den eneste arbejdsplads, hvor jeg virkelig sådan der følte, at min kollega var min... Også venner og sådan privat. Det var Elgiganten.
Det er det eneste. Ja. Også en stilet arbejdsplads, bro. Jamen, jeg føler bare, at du var... Altså, selvfølgelig, du står som butiksansat, og du skal sælge og sådan noget der. Men jeg føler stadig, at det var et chill job, fordi hvis der ikke lige var kunder i nærheden, eller et eller andet, om står lige med en sælger, hvad skal man ellers lave? Man gider ikke at trimme, jo. Du bliver slagtet med det i Netto. Ja. Selvfølgelig, når chefen gør, husk lige at trimme her, og jeg ved ikke hvad, og tænker, hold lige kæft dig. Men ellers så stod jeg bare, tog jeg bare fuld pis med de andre kollegaer. Du ved, alle var jævnaldrende. Ja, ja. Så det var på samme alder med mig, eller lidt ældre. Den der hylde, den skal være snorlig, når jeg kommer tilbage. Ja, præcis, sådan noget der. Okay, med dig, men hvad er jeres værste chef? Jeg ved ikke, om jeg skal kalde det værste, men jeg havde engang en chef, der stadig zikkede for butikken. Chefen, ja, bror, man. Jeg arbejder i Fakta. Og det var jeg, der arbejder i Fakta med mig. I ved, hvad jeg snakker om, bro. Der er nogle af jer, der ser med, som jeg arbejder med. Sikker på det groveste. Og du ved, hvad skal jeg sige der? Bro, vi sikker også, bror. men bare det, at vi gjorde det. Hun vidste godt, vi gjorde det, men hun gjorde det selv, så hun sagde aldrig noget. Og så en dag, så kom distriktschefen. Bow! Færdig stod, hun blev flækket. Jeg har en chef på sit tidligere arbejde. Eller jeg havde en chef på sit tidligere arbejde, før de arbejdede på min arbejdsplads. Så havde de i Føtex, så havde de stjålet sådan der flere sådan der, altså sådan der mange paller med sådan der grønt og sådan der. Har de stjålet paller? Hvem fanden gør det, man? Med frugter og sådan der. Altså medarbejder eller chefen? Chefen med frugter, jeg ved ikke hvad. Ja. Og lavet et helt business, side business med det og sådan noget der. Siger du til mig, at din chef skubbede frugt? Min chef skubbede frugt og grønt. Oh, ja. Yeah. Min chef skubbede... Skal du have den her, eller den her? Den her er økologisk. den er voldelig, det er crazy, man. Det er crazy. Ja, ja. Men det er crazy, det der. Det er crazy. Jeg vil ikke afsløre for mig. Nej, kom og sige det, hvad der skete, bror. Hvad skete der? Han solgte til grønhandler også. Men det er klogt. Det er smart jo, men det er bare sådan der. Ja, og grønlænderne, han kan ikke rigtig få de samme, han kan ikke få de samme udbyder, som Føtex kan. Så han får eksklusive varer til billigere priser. Og ham, det er jo, hans omkostninger ændrer jo, fordi han har stjålet hele året. Og han får sin månedsløn only. Det er det bedste jo, det er det bedste business, du kan køre jo. Bro, please sige, at han blev opdaget, bro. Nej. Blev det ikke opdaget? Nej. Han har bare stablet mønt på siden, mens han har haft sit primære. Men er der overhovedet læring af frugt og grønt? Altså i sidste ende, du kan bare sige, at du er gammel. Du skal jo fylde op, jo. Jeg ved faktisk ikke, om han blev opdaget. Men jeg føler, at de altid bliver opdaget. Man bliver altid opdaget. Hvordan kan du smule fordi hvis du hvor den der smule tror han arbejdede i min arbejdsplads og fortalte historien, som var det ingenting. Ja, okay. Altså, hvis du ikke stopper, mens lejen er god, så bliver du opdaget. Men altså, han kom videre fra arbejdspladsen, arbejdede andet sted, og fortæller historien, som var det ingenting. Men hvilken autoritet havde han? Var han chef? Den gamle. Ikke min nye. Når han var chef, der var han ikke. Det er normalt, han er chef. Hvem skal sige noget til ham, bro? Han kan bare sige, jamen, det her, det skal men blive... i Føtex, der er du bare afdelingschef. Ja, okay. Shit, man. Shit, han er balls of steel, bro. Min værste chef har nok også været min bedste chef. Min What? Far. No. Min far, altså, du har haft din onkel. Jeg var ansat under min far, bro, man. Ja, min onkel, han var ligesom også. Bro, altså, det... Men min onkel, han var en gal chef. Men min far var også galt i form af, at for eksempel, hvis jeg lavede den der baba, som i dag, kan jeg ikke holde fri? Okay, bare gå. Det er fint. Du behøver ikke arbejde i dag. Okay, det var min onkel ikke. Med mindre, fordi vi havde en restaurant i Fields. Med mindre, der var koncert den dag, Royal Arena, ja, så kunne jeg holde fri. Ja, så er der proppet. Så var der proppet. Men når der så var det der gang i den, min far, han var den værste, fordi han blev... Min far er den der type, han bliver sur. Når der stresser. Ja, men... Eller hvis folk ikke gør deres arbejde ordentligt. Han bliver ekstra sur på mig, fordi jeg er hans søn. Så du ved, automatisk sker den der... Hvis han siger noget til alle, fordi i sidste ende, han tænker... Folk, de er mine medarbejdere, forstår du? De, selvfølgelig tager de mig ikke 100% seriøst. Men sådan, jeg er hans søn, så jeg skal tage ham 100% seriøst. Og det der, du kan ikke slack på arbejde. Især ikke, når din bab er der, så du... Og selv hvis din bab ikke er der, så er du også nødt til at være på hele tiden, fordi... I sidste ende, hvis du slækker, og du tænker, fuck kunden, bro, det er, altså, du ved, det går ikke, det går ikke op, hvis parterne ikke ryger ind i hans lomme, så ryger jeg heller ikke ned i min lomme. Ja, det. Min onkel, han er sådan der, det har været en rutsjebane med ham, men det er, altså, såvel som det har været nogle af de fedeste oplevelser, jeg har lært rigtig, rigtig meget med ham,
så har altså, jeg har aldrig arbejdet hårdere steder end med hans arbejdspladser. Nå, ja. Fordi du ved, vi har han har sådan en rigtig arabisk måde at gøre tingene på. Han er sådan en type, i stedet for at tage en palleløfter, så bærer han pallen. Forstår du? Hvad? Det er sådan noget. Jeg tænker, jeg kan godt gøre det selv. Jeg gør det mig selv, jalla. Den der palleløfter. Og Loki, han kan godt, forstår du? Jeg ser, om han bærer den der palle. Han har body, men... Men bror, der er en palleløfter lige ved siden af. Men det er bare en ærste, jeg. Jeg ved det ikke, man. Men det er sådan... Men vil I sige, at det har gavnet jer at arbejde med jeres family? Jeg følte, at jeg lærte min far meget bedre at kende, og jeg begyndte at forstå, hvorfor min far var, som han var, og hvorfor han aldrig var hjemme og sådan noget der. Ved at arbejde sammen med ham og se, hvor sådan, stresset en hverdag han havde. Det var på et tidspunkt, han havde både et supermarked og restaurant i Fields. Jeg kan godt huske, du sagde, ja. Så, du ved, så vi startede dagen ud, jeg stod op klokken 5 eller sådan noget der. Så sagde min far, vi skal åbne supermarkedet. Og det er helt over i Tapanøje. Så vi så, og jeg er 13 år på det her tidspunkt. Men i Tapanøje, det er over ved Vordingborg-agtigt derovre. Ja, det var tæt på bong, sådan der, mod Bonbonland. Ja, så vi kører 40 minutter i bil. Så du ved, jeg er sårbar i bilen. Så vækker han mig, så går vi ind, så skal vi begynde at lave bagår, for jeg ved ikke hvad, klokken er 6 om morgenen på det tidspunkt. Så skal vi begynde at gøre klar, så jeg sidder i kassen, du ved, jeg er 13 år, så min far, jeg hjælper ham med de små ting, men du ved, det er ikke fordi han, du ved, får mig til at arbejde. Så skulle jeg tjekke dator, sådan, lave sådan små ting. Så efter det, så lukkede vi butikken. Så var det direkte over på Fields, der var der fuldt hus. Hvor mange timer arbejdede I, før I rykkede videre? Fra åben til luk. Ja, jeg tror, vi lukkede klokken 6 eller 7. Og så tog I videre? Så tog vi videre mod Fields. Crazy, man. Og så kommer vi derover. Forestil dig, min far kører 140 motorvejen. Han har en Toyota Yaris. Toyota Yaris, den ryster sådan her. Prøv, motorvejen. Folk ringer til ham. Boss. There's full house, you need to come now. Boss, full house, what the fuck are you, boss? Boss, I'm coming! Er det Nico Bellic, der er din far, eller hvad? Nej, altså, det var ham, der kongen. Han var rumæner, men han kunne også snakke engelsk. Cousin, where are you coming? Så du ved, så at jeg blev ved med at trippe min far. Min far siger, jeg er på vej. Min far, selvom han var en halv time væk, så jeg er der om 5 minutter. så kommer vi der, fuldt hus. Det første, min far siger, op ind i opvaskerummet. Bare, jeg skulle tage opvasken. Og jeg siger til dig, det var det der, jeg var i gang, og så stoppede vi først noget kl. 11 eller sådan noget der. Når køkkenet lukkede, så fik han kokken til at gøre det, og så satte jeg mig ned, og så efter den dag, jeg var helt færdig. Men der fik du også respekt. Det der var en dag for mig, og det var bare i sommerferien, fordi jeg havde ikke noget at lave, så sagde min far, kom til mig arbejde. Jeg husker godt, det giver mig flashbacks til dengang, jeg flyttede med munden af min far. Shit, man. Der skulle vi til sådan noget marinlyst, ikke? Og det ligger langt jo. Og den bil, du kører med, det er den, det er ligesom den der flyttebil, du også skal tilbage med. Yeah. Med tingene, du skal flytte, så der er ikke nogen transport tilbage, forstår du? Så hvis du er derude, og du fortryder, at du kommer på arbejde, ikke? Der er ikke nogen vej tilbage. Du er nødt til at blive der de der 7 timer, hvor der skal flyttes. Du er nødt til det, G. Og det er sådan noget, der regnede, og det er en kæmpe villa, og det er en eller anden Frederik, du skal snakke med. Jamen, jeg vil gerne flytte, jeg vil gerne have det rigtig hurtigt. Det er sådan, ja, du får hovedpine, mand. Men jeg vil faktisk gerne lige snakke om jobsamtaler, faktisk. Here we go, bro. Har I nogensinde lovet til jobsamtale? Jeps, og jeps. Ja. Lyver så meget, så I tror, det er løgn, bro. Ja. Nå, hvorfor kunne du godt tænke dig at arbejde her? Jamen, det er fordi, jeg vil gerne bidrage til firmaets vilkår. Jeg vil gerne gøre en forskel. Hvad for noget, man? Jeg prøver at få penge i min lomme. Forstår du? Jeg har lavet en video med det på TikTok også. Hvorfor siger vi alle sammen det samme fis? Men det sjove er, hvis du bare siger, jeg er her for parter, du bliver ikke ansat, bro, man. Selvom chefen ved udmærket godt, du er her for pengene. Han vil bare gerne se om, forstår du, om du er lidt mere... Jeg skulle faktisk engang ansættes af Elgiganten, men jeg havde for lidt erfaring. Og der kan jeg huske med chefen, der spurgte han mig, hvorfor jeg gerne ville arbejde, og så sagde jeg til ham direkte, altså jeg skal ikke lyve over for dig, det er faktisk bare fordi, jeg gerne vil have penge, men jeg ser det også som en udfordring, så jeg kan lære noget nyt i livet. Det var basically det, jeg sagde. Min onkel, han prepper mig derudaf. Hvad? Det var min onkel, der fik mig ind i Elgiganten. Hvad sagde han til dig? Han sagde, snak om din personlige udvikling, og du godt give lige salg, og du gerne vil mestre det, og du gerne have de kompetencer, fordi så kan du også bruge det senere hen i livet, bare med generelle, du ved, normale mennesker og sådan noget der. Fordi, men stopper aldrig med at sælge, og du skal altid sælge dig selv for alle mulige andre mennesker. Altså, jeg fyrer alle mulige lort af. Om der chef, okay. Så er den anden ved siden af, som er afdeling, du ved, der er en, der er chef for hele afdelingen, så er der en, der er chef for den der ene afdeling, jeg skulle være i, som var TV-afdeling. Så han kigger på mig sådan her.
Så giv mig et fuldt skummelblik. Så siger han bare, jeg føler nærmest ikke en snak. Han siger bare en ting. Er du konkurrence? Er du konkurrencemenneske? Siger han sådan til dig? Ja. Så ja. Du virker ikke som en konkurrencemenneske. Du virker ikke som en menneske, der gerne vil vinde. Jeg har brug for vindere. Var han indvandrer? Ja. Han er også okay, der. Hvad er det, han tror, han er i gang med at lave? Han er i gang med at lave kugler. Jeg kigger på, siger jeg. Altså, selvfølgelig vil jeg vinde, men du ved, du sidder ved. Ham der, der ser for meget Wolf of Wall Street. Hvad sagde du til ham så? Jeg ved ikke, jeg kunne huske, at du ved, jeg blev lidt uncomfortable, så jeg sagde et eller andet med, at du ved, jeg er et konkurrencemenneske, men du ved, det er ikke fordi, at jeg på den måde er helt af det der fremtræde og sådan der. Du ved, og når jeg sidder her til en jobsamtale, så jeg vil gerne være respektfuld overfor jer, så jeg tror, det er derfor, du ikke ser den der konkurrenceside af mig. Mm. Nå, okay, det er også færdigt nok. Åh, du kom godt ud af den, nå? Ja, bror mand. Men i forhold til sådan der, om jeg har lovet til en jobsamtale, så har jeg faktisk på et tidspunkt, mit sidste job, Tommy Hilfiger, der sagde jeg, at jeg gik på farmaciuddannelsen. Hvad? Kom ind, ja. Men, fandt de så ud af det efterfølgende? Ja, men det der, de var faktisk tæt på at finde ud af det. Men bro, det har jo ikke sådan nogen samspilning, og så, det har ikke nogen sammenhæng med hinanden. Nej, fordi, nu fortæller jeg dig. Jeg havde skrevet på min jobsamtale, at jeg skulle, eller jobansøgning, jeg skulle til, jeg gik på farmaciuddannelsen. Yeah. Og jeg har bare sendt ansøgninger ud til alle. Jeg skulle bare have et job, jo. Så det er corona, jeg har jo ikke rigtig nogen. Jeg har ikke nogen standard. Du har ikke nogen ambition. Om det er netto, jeg skal bare ind. Forstår du, mener? Så har jeg bare sendt ud, og så har jeg fået svar tilbage, og jeg har fået, lad os sige, 3-4 jobsamtaler. Yeah. Den første, Tom Hilfiger. Så er jeg mødt op. Og vi snakker, de siger, hej, ja, mit navn er Ali, og så siger de, jamen Ali, vi er faktisk rigtig interesseret i din skolegang. Vi er rigtig interesseret i din skolegang. Vi kan se, at du går på farmaciuddannelsen. Oh, og mig lader den der. Ved du hvad, jeg lader den der? Nej, ja, det er rigtigt. Jeg går på farmaciuddannelsen, jeg er på andet semester. Jeg er kogt, for jeg har ikke glemt det, G. Inde i mit hoved, jeg tænkte, hvad er det, jeg har lavet? Og jeg gik ikke engang på nogen uddannelse på det tidspunkt, forstår du? Men det er fordi, at grunden til, at jeg skrev farmaciuddannelsen, det er fordi, at jeg prøvede at komme ind på Copenhagen Medical. Det der. Ah, og der kunne man komme. Ja. Forstår du? Og mig har bare, jeg har været så dårlig. Var det Corona Times? Ja, Corona Times. Så du ved, jeg var dårlig. Jeg overgød ikke at lave nye ansøgninger til hver. Jeg sendte bare ud, ikke? Jamen, så snakker vi om det, og så forklarer jeg, hvad jeg vidste om farmaciuddannelsen. Jamen, det er noget biologi, og... Bro, det er mere kemi. Det er mere kemi, så er det biologi. Jeg ved ikke, hvad jeg sagde. Yes. Men noget lignende. Ikke? Så, men altså, du kan godt høre, at jeg ikke ved noget om det, så du hvor den der var. Jamen, de vidste heller ikke noget. Ja. Men så var jeg så start, altså, blev jeg ansat og sådan der. Så 2 måneder ind i jobbet, så kommer ham, der ansatte mig ind, altså... Ham der assistant manager, eller hvad det hedder. Ja. Han kom hen, og så siger han til mig, Ali, vil du godt, hvorfor jeg ansætter dig egentlig? Meget random. Så siger jeg til ham, det er fordi, at du går på farmaciuddannelsen. Nej. Hvor? Så lader den der. Og så, han tror stadig, jeg går der jo. Så den eneste grund til, du fik jobbet, var på den uddannelse. Yeah, respekt, Ved du, hvad jeg sagde? Fordi din jobansøgning, den var fandme lort. Det var fandme lort. Så i princippet, du havde intet. Jeg var på en løgn. Jeg ved ikke, hvorfor jeg holdt ud i 2,5 år i Tom Hilfiger. Og fake it till you make it, var en person, så er det dig, bror. Ja, bro. Men ja, altså, du ved, nu har jeg jo 2,5 års salgserfaring, ikke? Ja, det har du faktisk. Ja, altså. Så lavede jeg en dag, hvor så kom min chef en dag op igen, altså min overchef, og så sagde hun så, men hvordan går det så med uddannelse, så sagde jeg. Hvorfor rager det dem, bror? Jeg gider ikke sige hendes navn, men ved du hvad, lad os bare kalde hende Manfred. Ved du hvad, Manfred, jeg har faktisk valgt at droppe ud af farmaciuddannelsen. Du fik stress af, han fik stress af, de løbede hvad spørger. Hvor lang tid efter sagde du det? Det var sådan 2 måneder igen. Okay. Så, ja, jeg har valgt at droppe ud af farmaciuddannelsen. Nå, men hvorfor? Jamen, jeg har fundet noget, der er lidt bedre. Og det var så den uddannelse, som jeg så søgte ind på. Ej, Ali, det er rigtig ked af det. Og, hvad var det, du ikke kunne lide? Jeg ved intet. Jeg synes bare, den er meget stressende. Jeg ved intet om uddannelsen, jo. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige, jeg ikke kan lide, men...
Men ja, du har slået BK. Øj, sindssygt. Respekt, bro. Fake it to make it. Men ja, det var... Der var en tidspunkt, jeg skulle blive ansat i min Netto. Og Netto, det var min første sådan der... Hvad hedder det? Retail. Sådan der butik at arbejde i, ikke? Så jeg kommer ind til jobsamtalen. Jeg har lige fyret af, men jeg vil gerne gøre en forskel. Jeg tænker i fremtiden, jeg ser mig selv som butikschef. Hvad for noget, bro? Der er butikschef. Jeg sagde alt det der, bro. Jeg sagde det hele. Så sagde de, nå, har du sådan der erfaring med kassesystemet? Ved du så, ja, man. Easy, det har jeg lært hurtigt. Jeg ved bare, hvor alle knapperne ligger. Så nå, så du allerede klikker op på sig, ja. Okay, så kan du ikke bare sætte den ud i kassen? Så fik jeg klump i halsen. Nå, skulle du også den der intime i kassen? Ja, bror, så jeg skulle sidde i kassen. Og du ved, jeg er Adam jo, jeg vil gerne blive ansat, så jeg står og lurer med, jeg kan kassesystemet, jeg kunne ikke en skid. Gæt, hvad der sker. Første vagt, de står lige bag med mig sådan der, bare 10 minutter, så siger jeg, og du ved, jeg har sagt, jeg kan godt, så sagde ham der bag ved mig, du har sagt, du godt kan, ikke? Ja. Så ja, du sagde til chefen, du godt kan, så du kan godt, så ja, jeg kan godt. Okay, så jeg smutter lige. Du lader den der. Og så jeg tænkte bare til mig selv, oh god, please help me. Den er helt galt. Så kommer der kunder. For de første lige, det er bare det der, hvor de betaler med mønt. Det er fint nok. Jeg trykker bare kontant. Total kontant. Fint nok, ikke? Så kommer der en eller anden Bente. Hun skal hæve et eller andet over. Forstår du? Hun skal hæve et eller andet over. Så jeg står sådan der, jeg begynder at svede, bro. Jeg taster ind. Hun vil gerne have 500 over, ikke? I stedet for, at hun fik 500 over, jeg kom til at give hende en lap ekstra, bro. Jeg lurer ikke, bro. Du sendte hende afsted med en lap. Din første dag, du var allerede minus. Første dag på arbejdspladsen, han allerede trukket penge fra dem. Bro, jeg kom til at trykke... Var det ikke det der SafePay-system, der var? Jo, men jeg kom til at trykke... Hun skulle have 500 over, ikke? Jeg kom til at trykke X. Der er en gentag-knap, ikke? Yeah. Så jeg trykkede 500. No. Og så lige pludselig, ja, du kender godt den her gentag-knap, yeah. Så mig, jeg kigger, den er selvfølgelig også et dårligt system. Nogle gange, det virker ikke. Så skærm og frost, jeg trykker ligesom gentag, fordi jeg tænker, okay, måske jeg trykker forkert. Så lige pludselig, der kommer mønter, der kommer, sædler ud af den her, jeg kigger, det der, det er mere end 500. Forstår du? Ja, men det er din, og det her, det er mine. Men jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre, så jeg tænkte, bare tage den, gå, mand. Ja, så det var galt, så der var gået en time på arbejdspladsen. Hans første dag på arbejdspladsen. Og han allerede lavet dem gå i minus. Ja. Det er den ene time. Ja, det var ikke godt. Men jeg blev ikke opdaget det. Men jo, de snakker om, der manglede sådan 500 kroner i kassen. Det kan aldrig være det. Ja, det er... Hey, man, folkens, hvad med at lyve? Fake it to you make it, men hvad forstår du? Vær reasonable, bro. Det der, det var lidt too much, man. Min Netto jobsamtale, det var noget af det sjoveste. Hvad skete der? Det var min ven fra folkeskolen, han havde anbefalet mig. Så kommer jeg over, siger han, har du færdig gået 9. klasse? Ja. Okay. Men det havde du ikke? Jo, jeg havde 4. gymnasie klasse. Ja. Okay. Så dog i kassen. Hvad? Vi skal bare se, om du kan finde ud af kassen. Okay. Så er der, en time. Hvorfor siger de det, som om det er et naturtalent, man har, eller sådan noget? Nej, men det var bare sådan der, du var bare se, om jeg kunne finde ud af kassen, eller ej. Jeg har jo siddet i min fars supermarked, ikke? Altså, der kunne godt finde ud af det der subtotalt dankort, og det eneste, jeg kunne finde ud af, det der prisrettelser og priskorrektion, jeg ved ikke, også godt kalde på ned og få nøgle, jeg ved ikke. Så jeg sad der, men jeg var fucking hurtig. Den hurtigste i byen, og... Ja, bro, men jeg var den hurtigste. Jeg sad bare der i en time, så jeg, okay, tak. Så gav jeg mig bare en fax, så hvis jeg har brug for det, så kalder jeg på dig. Så var jeg ansat. Var sådan? Ja, dagen efter, eller sådan, 2 dage efter, så ringer han til mig og sagde, ja, Jonas, du klarer det meget fint, du er ansat. Det var det. Jeg skulle ikke snakke med ham, han ville ikke høre noget. Jeg kom ind i butikken. Ja. Han spurgte mig bare... Er du færdig med 9. klasse? Ja, okay, vi går af kassen. Det var det. Okay, det er underligt. Det er sgu da en mærkelig måde. Nå. Var han indvandrer? Nej, dansker. Ja, gav han der tøj og sådan noget? Han gav mig lige en trøje, så jeg kunne tage på, ikke? Ja. Men du ved... Ja, så stod han bare med mig i kassen. Jeg kunne huske, at jeg fik tøj af Netto, den første arbejdstøj, jeg fik. Det stadig, jeg tænkte, totalt stilet, gratis tøj. Jeg har det stadig derhjemme, bro. Elgiganten, jeg kunne huske, der fik jeg også tøj, der første... Stilet skjorte, bælte, jeg ved ikke hvad. Jeg møder op på de første par gange, jeg møder op til vagt, jeg har ikke gerne bælte på, ikke? Lige så kigger på den ene kollega, han har det ikke på. Den anden kollega, han har det ikke på. Tredje kollega, han har det heller ikke på. For der troede, du var til bryllup. Så bare jeg kigger rundt, der er ikke nogen, der har det på. Hvem siger, jeg har det på? De der 40-årige, 50-årige tryhards. Jeg har bare den ikke gerne bælte på, så meget lige pludselig. Fra den ene dag til den anden. Jeg mødte ikke op med det igen. Havde du et Elgiganten-bælte på? Jeg tror bare, du sagde bælte. Ja, Elgiganten-bælte. Hvad stod... Det var Elgigantens logo
lad os sige, i stedet for at stå Hugo Boss, så er det bare Elegans logo. Nej! Nej. Oh, that's crazy! Nej. Prøv, jeg havde det på, jeg var stolt! Du havde det sikkert for Tjekyder? Hvad? Elegiganten for Tjekyder. Elegiganten. Har du nogensinde oplevet en kæmpe vur på arbejde? Ja, ja. Netto. Netto. Der arbejder Netto. Hvad skete der med den Netto? Jeg arbejder i Netto. Det er Netto. Hvad skete der, mand? Bro, det er, altså, det, for, først og fremmest var den placeret i ghettoen, bro. Tostrup, bro. Lad os stå op, bro. Ikke en, du ved... Bare Tostrup, bro, mand. Nå, men det var placeret midt mellem to belastede områder. Men i hvilken arbejder du i? Jeg arbejder den for enden af gadevang, og så... Starten af Tostrup Gård. Nå, dernede? Ja, okay. Ja. Ja, okay. Du har arbejdet i stationscenteret? Ja, præcis. Nej, stationscenteret med den borgerskolen. Hvor er du borgerskolen, og så er der en... Nå, det er tæt ved MT. Talon MT, ja. Det er lige bag hovedgaden. Præcis. Ja. Men ja, brormand, der var jo tilbud på smør, jo. Står du? Og alle de der, sådan der ældre indvandrerkvinder, de kommer. Så er der, og det er tre eller seks per mand. Så der er en ikke. Hun har bare taget flere. Hun har fået flere. Så hun tog smør. Jeg kan huske, jeg skulle trimme den dag. Hun tog smør foran den anden dame. Og så begyndte de bare at svine hinanden til på arabisk. Jeg kunne forstå nogle af ordene. Ja, det er det eneste, jeg har. Så delte vi bare op og sagde, du tager det. Jeg tænker at komme op og slås over smør, bro. Shit. Glem det der, man. Jeg stod en dag i Netto, ikke? Der var en alkoholiker, der var stor og blev sur over, at han ikke kunne få sin penge ud af pantmaskinen, fordi han donerede dem, idiot, man. Åh, det har jeg også prøvet, bro. Jeg sidder der og begynder at råbe. Men var det en hjemløs? Han var alkoholiker, man. Men var han hjemløs? Det ved jeg sgu da ikke, man. Det var bare, hvis en hjemløs havde doneret til en hjemløs. Bro, jeg ved bare, Adam var helt stiv. Så jeg sidder den ene kasse. Så hun disser den ene... Nej, han disser mig. Hvad fanden er det for noget? Hvordan kan du ikke udbetale mine penge og sådan noget? Mig så der... Mig var pisse ligeglad. Du var bedøvende. Jeg var bedøvende, bro. Jeg sagde ikke et ord. Jeg kiggede bare på ham. Sådan, hvad skal jeg gøre? I ain't the one. Yeah. Jeg kan lyve pludselig fra den anden side som min leder. Du skal ikke snakke sådan til min kollega. Og lige pludselig de der to begynder at råbe og skrige. Ham der, han står, og du ved, han står i køen, hun står bag kassen. Jeg begynder at gå op. Prøv at vulle hende. Bro, jeg ved ikke, lige pludselig folk begynder at tage fat i ham. Jeg ved ikke hvad. Jeg trykker på overfaldsknappen, politiet kommer. Jo, du var fuld rav. Der du var bare klar på overfaldsknappen, hva'? Ja, fordi engang du har ventet på dagen, der skulle komme. Han smilte, mens han trykker på den. Bro, jeg trykker på den. Finally, I will you. bror, den der Netto, ikke? Ærligt, det var, hvad skal jeg sige til dig, GTA-lobby. Jeg sværger, de mærkeligste typer kom ind. Bror, hvis du... Altså, der var altid de der, du ved... På et tidspunkt, hvis jeg var for på arbejde, ikke? Så er der en, der kommer for at returnere en hel kylling. Hvad? Og han kommer sådan der efter 6 timer, og... Altså, en levende kylling? Helt... Det var så død, ikke? En hel kylling, og den var frossen. Han kommer tilbage med, den er helt smeltet. Jeg vil gerne returnere den. Det kan man ikke. Han siger, så siger jeg til ham ligesom, du kan ikke returnere den, er du dum eller hvad? Så siger han, jeg skal returnere den. Så han bliver ved. De bliver ved med at diskutere. Så der råber ham, I skal tage en retur, jeg ved ikke hvad. Han bliver ved, han insisterer. Så siger han, hvad vil du gøre? Han tager penge fra sin egen op, kaster på ham, så skrider ud herfra. Hvad gør han? Han samler penge op, går bare ud. Nå, har jeg ligesom en Adam? Bror, jeg siger til dig, folk i den der Netto, ikke, de har ikke hjerneceller. De er skingerne sgu. Der var en i Tom Hilfiger, i Tom Hilfiger, han kom ind. Så prøver han en polo. Og du ved, han kalder på mig for hjælp og sådan noget. Og så prøver jeg at hjælpe ham og sådan noget der. Og ja, vi prøver sådan ligesom at sørge for, at han får den rigtige størrelse, ikke? Ja. Så kommer han op til mig, så siger han til mig, jeg betaler ikke. Så siger han til mig, hvad mener du? Så siger han til mig, jeg stjæler. Hvad mener du? Og jeg tror, der var noget galt med ham. Han siger, jeg stjæler. Så siger han, det kan du ikke. Så siger han til mig, jeg vil ikke betale. Jeg har ikke lyst. Ikke de der danske. Jeg kan ikke betale til dem. Så siger han til mig, du er min ven. Du ligner mig. Vi er venner. Du ikke siger til nogen. Så siger han, nej. Så siger han, med alle respekt, bror. Jeg kommer til at sige det til nogen. Så siger han, jeg ikke betaler. Jeg går. Du kigger lullet på øjnene. Nej, umuligt. Umuligt. Så jeg siger, bare giv mig den. Går også et eller andet sted. Og så... Jeg giver, han smutter bare. Og det der er, min en af mine bedste venner, han var vagt.
Så jeg kaldte bare på ham og sagde til mig, bror, ham er Shabab, han vil gerne stjæle fra dig. Giv ham lige et par i siden. Han tog mig, så kigger han, så begynder han bare at lade sjov med ham. Så lader han bare sjov med vagten. Så lader han den der, jeg vil ikke betale til jer dansker. Så begynder han bare gå down, bror. Ja, det var... Magasin var også mærkeligt. Men det var... Ja, faktisk, da jeg arbejdede ikke, der var ikke vult i stedet, men der var nogle gange, hvor der var den der ene kunde, der bare begyndte at råbe og skrive, fuck yeah! Fuck yeah! Fucking lortebutik! Fucking lorteservice! Så lad mig komme, man. Ingen gang hver 30 måneder, der var lige de der kunder. Ja, ja. Men det var fordi, det var de der kommer kunder. Kommer bare en, fuck Elgiganten, man! Nej, men det er sådan der, de kommer ind med en støvsuger, der er 8 år gammel, og så forventer de, at de skal få en returneret og kunne betale, eller du ved, få en ny tip. Der er lige så god, eller hvis ikke bedre. Mm. Nogle gange kunder, de har det mærkeligste forventning. Hørte du nogensinde, fuck Elgiganten, man, jeg er til power, man. Ja. Hørte du den? Bro, jeg har fået den så tit. Mange. Den hører du tit, bro. Folk der sådan der, jamen så tager jeg bare til power. Ja, spurgt. Tag ham så god, og ellers er det min lomme, der stopper med at brænde mig. Jeg kunne ikke være mere ligeglad, man. Jeg har en sidste, du har noget? Jeg har også en. Okay, så det, den efter, og så runder vi af. Se, dem og jeg, der arbejder i, hvad hedder det, retail, det er butikker, Netto, First Days, you name it, ikke? En ting, der irriterer mig rigtig meget, kunderne, de spørger dig, hvor den her vare hen? Forstår du? Så jeg siger, har du gået og tjekket derovre? Ja, den er der ikke. Nå, men så er den der ikke, forstår du? Der er ikke noget ude bag lærer. Jeg kan ikke gå og tjekke bag lærer. Det er en. Så er der nummer to, og det her ikke, I shit you not, jeg overtager engang. Der er nogen, der kommer ind, jeg har brugt det flere gange, så spørger de, har I åben? Mig kigger sådan der. Der er kunder over det hele. Og du ved nogle gange, jeg ved det. Eller man har fuld nettotøj på. Arbejder du her? Ja, præcis, den har jeg sprog. Nettotøj, så spørger de, om de arbejder her. Jeg ved ikke, om det er, når du er en kunde, så ligesom din IQ falder, bro. Men det er ærligt, jeg kan godt nogle gange selv, altså jeg har selv prøvet det der, hvor jeg går ind i Netto, jeg kan ikke finde noget, og du ved, og jeg kigger det sted, det er, så spørger en medarbejder, så viser mig, hvor det er, og så tænker jeg, bare er dem. Jeg har prøvet det flere gange. Ja. Men, altså, men det er også det, at du måske... Hvad tror I, det stilet, at jeg går rundt med nettotøj, eller hvad? Det er en ny dripper, det er en ny trend, man. Men jeg har en lille leg, før vi runder af. Har du noget vigtigt at sige? Nej. Men det var bare lige det der med, da folk kom op til dig, Netto spørger. Det er et spørgsmål, jeg fik allermest i Netto, ikke? Mm. Det var ikke, hvor den her var hen, eller kan du hjælpe mig, eller... Det var ikke... 12%? Nå, du snakker tyrkisk, ja? Det var det eneste, jeg fik en anden en. Hvad? Pakistani. Jeg fik aldrig nogen på. Jeg fik aldrig nogen. Hvorfor synes jeg ikke, at Elgiganten er dig, der kommer op til mig? Op Pakistani? Altså, er du pakistaner? Hvad siger jeg til ham? Nej. Så siger nej til ham på pakistansk, eller urdu hedder det. Så kigger han helt forvirret på mig, nej, jeg er ikke pakistaner. Ja, du mindfucker ham der. Shit, man. Okay. Jeg vil gerne lege en lille leg, eller sådan der, en lille spil. Mm-hmm. Jeg har set det rigtig, rigtig mange steder, så du ved, hvis jeg kopierer jeg, at this point, I don't care. Men det er sådan der, det er en leg, der hedder Top 5. Så jeg lister en arbejdsplads, og så skal vi rate den fra 1 til 5. Oh, I like og this, vi bro. Ved ikke, hvad den næste er. Okay? Like og vi skal alle sammen være enige, okay. Eller vi skal være enige, før vi går videre, okay? Den første er... Blind ranking. Ja, blind ranking, ja, yeah, basically. Basically, det er det, der hedder. Så første arbejde. Netto. Hvem? 5. Nederst. Nej, eller vent. Jeg giver det en 3'er. Hvor mange har vi? Altså, er det rankliste, eller er det bare fra 1 til 10? Det er 5. Der er 5 forskellige. Åh, Netto. Ærligt, det er ikke Netto. Jeg giver det en 3'er. Den er lige midt, bro. Ja. Nej, så 4. 4? Ja, okay. Det eneste, jeg kan tænke, der er Netto, der omdeler. Okay, vi lander på 3,5 okay. Så. Så den næste omdeler. Hvor omdeler femmeren? Femmer? Det er totalt slave arbejde. Det er 6, man. Hvis du laver lige en. Bro, når du arbejder, så omdeler du bliver humbled, bro. Du bliver humbled? Tro mig, du gør. Du bliver humbled, bro. Jeg har sparet op til min PlayStation 4 med FIFA 16 i 3 måneder. Jeg har sparet op 9 måneder for PlayStation 4, bro. Jeg har arbejdet omdeler. Jeg har arbejdet med. Jeg arbejder sammen med en ven. Men jeg fik ikke løn. Han fik løn. Det tæller ikke. Nej. Ja, okay, fair nok. Du var der bare for hyggen. Maja, jeg arbejdede med ham, G. Bror, mig, jeg var ude i regn, i slud, ja, i sne. Jeg løb, bror, mand. Okay, fint nok. Flyttemand. Og så skulle du være fysisk stærk, bror. Flyttemand, den ligger på 4, fordi i det mindste er lønnen bedre end omdeler. Altså, jeg har aldrig brugt flyttemand som sådan, men jeg kan forestille mig, at det er bedre end omdeler. Men du skal også... Altså, okay, skal jeg så give... Men ærligt, er flyttemand ikke bedre end Netto også? Bror, det kommer an på, fordi nogle gange ikke, faktisk, skal bære... Jeg går med til flyttemand, fordi jeg er faktisk blevet rigtig træt af service.
Fordi yeah. service, det der, du skal hele tiden... Det er ordentligt trip, man. Det der med kunden. Det er det bedste, hvis du har irriteret, du kan godt disse folk. Ja, yeah, men jeg kan ikke ændre på den. Jeg er nødt til at lægge den 4, så. Fordi jeg har lagt Netto 3. Og har jeg lagt min? Jamen, du har også lagt den 3. Ja. Jeg lagde den, jeg lagde Netto 4. Er det så også 3 for mig stadig, eller? Er det... Ja, det er 2 mod 1, så den okay. 3. Så hvad, flytter man? Skal jeg bare sige 4? Ja, men nu tykker den 4. Jo, jeg kan ikke se den. Okay, jeg kan ikke se det næste, bror. No, sorry, bro. Men du må ikke se den. Du må ikke se. Jeg kigger. Okay. Så den næste. Vikar. Et. Bro, har du set lønnen? Jeg kan fortælle mig om løn, bror. Bror, lønnen? Man kan ikke sige det her, bror, ikke? Nej. Men bror... Bare lad os sige sådan her. Spar 10, spar 12. Når du får din lønseddel, du bliver overrasket. Ja. Det der står, det der tal. Bror, okay, glem bro. Det der. Du skal... Du går ind i en klasse. Det er hajat, bror, man. Du skal bare... Du ved, så... Du starter med at være sød. Ja. Og så, du ved, så børnene selvfølgelig, de er fucking ligeglade med dig. Så de begynder at tage pis. Yeah. Prøv at udnytte dig. Især når vi er, hvem vi er, bro. Yeah. Så, så disser dem. Og så du går ned på deres niveau. Ja, fisler jeg med dig. Flår du dig ikke med de der grimme ører? Bang. Okay, det gør jeg ikke. Bare roligt. Men det er meget chill, bro. Det er meget chill. Ja, det er stille og roligt. Og ja, i sidste ende... Bro, ærlig, glem forholdene. Lønnen, den er andet. Lønnen, den er gav, bro. Ja. Næste. Sælger. Den ender så på en to. Den ender på en to. Ja, sælger det også. Det eneste, der kan være stress med salg, det er sådan der, hvis du... Ja, altså hvis du... Der er et pres på dig med, at du hele tiden skal sælge og alt det der. Det er det der mentale. Og så det der med at stå op. Du lyver også for kunden. Du lyver også for kunden til tider og siger... Det kommer an på, hvem du er som sælger, ikke? Vil jeg sige. Nej, jeg er fuldstændig ærlig. Jamen, den her, den går i stykker om en måned. Så er du sådan der? Ja, jeg er fuldstændig ærlig. Jeg blev næsten hustlet for en computer vedkommende sager. Men det, ja, jeg altså, jeg vil du, bliver, du bliver kun lov overfor, hvis de tjener provision. Jamen, det er det. Ja. Ja, fordi der er stor forskel på, for eksempel... Altså, nu ved jeg ikke, nu har jeg ikke selv arbejdet for eksempel i Tommy Hilfiger og sådan noget der. Men jeg følger i Elgiganten, for eksempel. Mm. Altså, der... De var efter dig hele tiden, og du skulle have den der mentale styrke med, at du hele tiden... Hver kunde, der kommer, skulle tage hele den der... slaviske, du der salgstrin, og jeg du ved skulle ikke, frede dem, jeg skulle præsentere alt. Forestil dig, det er services, det er abonnementer, det er forsikringer, og jeg skulle tilbyde dem alt i hovedet og røv, og jeg ved ikke hvad. Du siger, du gjorde alt det der, ikke? Imens du gjorde alt det der, ikke, så var jeg på arbejde, og jeg gemte mig ind i prøverummet, forstår du? Prøv, jeg glemte. Der er ikke nogen, der snakker til mig. Jeg gemte mig ind i prøverummet. Hvis nogen snakker, de kan ikke åbne prøverummet på mig, hvor jeg er nøgenlig. Prøv, da jeg var på arbejde, ikke? Hvorfor du orkede ikke? Jeg er nøgenlig pludselig. De kan ikke åbne prøverummet på mig, jo. Men orkede du ikke arbejde, derfor du var det? Jeg orkede ikke, bro. Prøv mig. Ja, de sidste 6 måneder, Tom Hilfiger, jeg træk bare parter. Ærligt, jeg træk bare parter. Bro, de sidste 6 måneder, Elgin gav væk. Min chef, han var træt af mig. Ærlig, han var træt af mig. Han tog mig hele tiden til samtale. Hvorfor er det, du ikke sælger mere? Hvorfor sælger du ikke mere? Det var sådan, hvad skal jeg gøre? Kunder siger nej. Jamen, de der nej-kunder, altså... Bare træk til stresskortet, bro. Hvorfor trækker stresskortet og smider mig ud, man? Hvorfor? Bro, det gider ikke have sådan nogle gør, jo. Han er, hvad skal jeg sige til dig, 44 år i top-tunet temperament. Hos mig så var det endnu bedre. Jamen, så får vi lige rokeret din rektor, så det passer med dig og sådan noget. Nej, altså, du ved, min chef, han var meget flink. Men og så må Sofie lige holde sin kæft, ikke? Jeg havde faktisk... Elgin, han var meget, meget flink og meget forstående, når du kommer ud med dine problemer og sådan noget. Men hvis du ikke leverede, så... Bror, altså, han dæsede dig. Og prøv lige en sidste ting, ikke? Det der, når man sådan der har taget fri, eller du ikke har arbejdet, og din chef ringer. Bror, du kan ringe 10 gange, jeg tager den aldrig. Jeg ved ikke, hvad jeg mener. Han ringer for, at du skal komme på arbejde, men det er ikke dig, der har vagt den dag. Jeg tager den aldrig. De kan godt glemme det. Den ligger, der står bare... Ja. Du stiger på den. Måske du lige leger lidt. Du teaser den lidt. Du swiper lidt halvt, men du trækker den hele vejen. Smækker på flyet, så det. Så hvem er du? Du ved, det flytilstand på min du. Så vil jeg sige tak for i dag, dreng. Rigtig fed samtale, faktisk. Ja, yeah, bro. Det er crazy. Jeg har været så rav med arbejde, men ja. Til jer, der gerne vil have en som mig, sig til. Ja, altså, nu skal I bare vide, at alt det her, det blev sagt for underholdningens skyld, så... Vi mener det slet ikke. Bro, vi mener det slet ikke. Nej, ærligt. Faktisk ærligt. Hvis du lytter med, ikke? Og du har brug for noget omkring social media, ikke? Og du faktisk søger en, ikke? Ærlig, jeg er varm. Og jeg er faktisk rigtig disciplineret. Det der, alt det der, ikke? Det var da jeg yngre. Ja.
Også mig. Same. Og jeg har lige ødelagt jeres chancer, bror. Hvad vil jeg? Men det her, vi laver nu, for eksempel, det er en hobby, men det er jo et arbejde, basically også. Altså, jeg vil sige, jeg snakker om det der om det her. Det er stadig et arbejde. Hvis du har brug for mønt, gør det, men ja, bro, det er hårdt. Jeg siger det bare. Du bliver squeezed. I'm learning how to run a business. Business, bro. Yeah. Standing on business. Skal vi synge en sang som afslutning? Nej, jeg tror, folk ikke... Folk har fået nok, bror. Folk ikke lide, når vi synger. Ja, folk har fået nok. Det I må lige skrue, hvis I... Men hvornår har vi nogensinde grinet? Fuck om, hvad er de... Det er også rigtigt. Men I må lige sige, hvis I godt kan lide, når vi synger en gang imellem for jer, bro. Yeah. Så husk at like, subscribe, hvis du er på YouTube. Og ind på Spotify. Husk, give 5 stjerner. Men hvad er der, skulle sige til YouTube? Nej. Like, subscribe, kommenter. Kom med ris, ros. Skriv til os på Bedøvende også kanalen. Og følg Bedøvende kanalen på Instagram og TikTok. Det var noget, det var hans. Yes, ja, også en anden yes. Men bare lige skru ned i kommentaren, hvilket job I har, og hvad jeres oplevelser med det. Vi kan godt lige at se, når I sidder og jabber den dernede, bro. Ja. Og så smid fedt like, all right? Yeah. Love. Kommenter lige, hvad er bedst, Netto eller Føtex? Ja. Føtex. Føtex? Ja. Bro, det er under det samme selling group, bro. Det er selling group, det hele jo. Det er... Åh, yeah. Oh, no! Nå, ja, jeg tror lige, du ikke vidste det. Ja, ja. Skal vi ikke synge en sang, eller? And I love you. And I miss you. Honey, I love you. Lad os lige tage en... Okay, kom. Skal vi ikke synge en sang? Du ved, jeg vil synge til lytterne, du ved. No, no matter what I do, all I think about is you. Even when I'm with my boo. Det var nok for sent. Den her intro har været totalt lang. Du må du undskylde. Hvis du har klikket af, vi kan godt følge dig på. Ha' en rigtig god dag. Peace out.